Ole, det er et Masai-navn. Så hver eneste gang jeg kommer ud i Kenya til de lokale, så siger de, du er Masai, hva'? Ole Tonke bor i Nairobi. Han er souschef på den danske ambassade i Kenya og har været ansat i Udenrigsministeriet siden år 2000. Han er gift med Maiken, og sammen har de 3 børn. Louis, Flora og Alfred. Ole arbejder med sundhedssektoren, og derfor skal han på feltbesøg i Nordøst-Kenya. Her skal han tilse hospitaler, sundheds- og nomadeklinikker, som Danida har været med til at opføre sammen med den kenyanske regering. Hvad kan de lave på sundhedsklinikkerne? På mange af dem kan de rent faktisk føde. Der har de sådan en lille briks. Det er ikke sådan super standard, hvis jeg kan sige det på den måde. Det er tit bedre end at ligge. Ja, det er selvfølgelig bedre end at ligge ude i landsbyen, hvor der ikke er rent vand og alle de der ting. Og specielt hvis der går noget galt, så hvis de er på sundhedsklinikken, så kan de hurtigt få dem videre til hospitalet. Og det er jo en af de ting, vi prøver rigtig meget, at få dem væk fra landsbyerne og ind på sundhedsklinikkerne, når de skal føde. Problemet er, at det er faktisk det er ofte lavstatus at gå på sundhedsklinik og føde for kvinderne deroppe. Ja. Nu er jeg så på vej til det nordøstlige Kenya sammen med Marie, som er nytilkommen til sundhedssektoren i Kenya. Det er en del af vores normale arbejde med sundhedssektoren, at vi faktisk tager ud og besøger klinikkerne og snakker med sygeplejerskerne og snakker med kunderne, det vil sige mødrene og børnene, der bruger sundhedsydelserne for at få en føling med, hvad foregår der reelt. Så er vi her. Her er vi ved Bura Hospital, som er et af hospitalerne, som Danida har været med til at finansiere renovering og opførelsen af. Der mangler dog stadig det sidste udstyr til operationsstuen, og kvinderne, som skal føde, de mangler også. De kommer kun, når der er problemer, så de 12-15 fødsler, de har om måneden her, det er ofte meget vanskelige og fødsler med komplikationer. Og de traditionelle fødselshjælpere, som er ude i landsbyerne, for penge eller geder eller gaver, når de har hjulpet et barn til verden ude i landsbyen. Did you deliver the baby here at the hospital, or did you deliver the baby at the house? Why did you come to hospital? She came to seek treatment. Asante sana. So next time when I come back, it will be operational. Ole og Marie skal nu videre til en sundhedsklinik. På vejen diskuterer de nogle af de udfordringer, der er ved deres arbejde i Kenya. Det største problem med det kejsersnit, det var at få mandens tilladelse og underskrift på, at hun måtte få et kejsersnit, så hun ikke døde. Så kommer de med kvinden, men så går de væk med hende igen. Ja, så de siger, det er jo hospitalets skyld, ikke? Og hvor han siger, og så nogle gange så kommer de med hende i sidste øjeblik, hvor det faktisk er for sent. Sundhedsklinikkerne ligger ofte så langt ude i bushen, at det er svært at få dem bemandet. Hjemme i Danmark der er det jo enormt vanskeligt at få lægerne i turnus på hospitalerne på Bornholm, altså i alle udkantsområder af Danmark. Og det er fuldstændig den samme problematik, man har her, hvor man har enormt svært ved at få sygeplejersker og læger ud til sådan et sted her ude på landet og arbejde og bo. Derfor er Danida med til at opføre nye boliger til personalet. So it's almost finished. De skal gøre det attraktivt for sygeplejerskerne at arbejde på landet. This one is about 2.9. 2.9. Yeah. So it's 90,000 Danish kroner per house. You just came last week? Yeah, just spent last week here. This is my second week. And will you move into the new one? I will move, definitely. You will move. Thank you. Thank you too. Bilen er brudt sammen, og det er afgørende at få den repareret for at komme videre til næste stop, nemlig nomadeklinikken. Ja, de har åbenbart et problem med deres batteri, som ikke rigtig fungerer, som det skal. Så det er de lige i gang med at fikse, og det håber jeg, de får fikset, så vi kan komme ud og se nomadeklinikken, som så er langt ude i bushen, 150 km herfra. Så tror vi er der. Det var sådan set meget godt, ellers så kunne det have været blevet en lang dag det her. Kører vi så bare kun øst på. Der går en dreng derude, og alle gederne. Der bor der mennesker her. For at få lægehjælpen helt ud til landområderne, har Danida og den kenyanske regering iværksat nomadeklinikken. Den flytter simpelthen rundt sammen med nomaderne. Nice to meet you. Nice to meet you. So can you pack down the whole clinic? Here. And everything can be in here? Yeah. Yes. So basically in here you have everything you need for a well-functioning dispensary. Yeah. The new baby from Friday. Yes. Have you immunized Yes, the new baby? Yes. Oh, really? Yes. Can we go and see the baby? Yes, you can go. Hello, how are you?
Det er jo ret fantastisk. Det er et helt lille hus, hvor de har alt, hvad de gør og bruger. Og det er så hendes køkken. Og så har hun øvet sin lille ged her. Can you ask when she had the baby? Monday. So 1 week ago. Can you ask how was the delivery? She delivered inside the house. Who helped her to deliver? The traditional birth attendant. Ah, okay. Ah, over there at the nomadic clinic. Asante sana. That was a beautiful baby, ja? Ja. Og siden de åbnede for lidt over en måned siden, har de haft 400 mennesker inde gennem den her lille lægeklinik. Selvfølgelig er der alle mulige udfordringer ved det. Det er mega hardship at bo herude, og de har nogle gange haft problemer med at få flyttet klinikken, når de flytter med præcis på samme tid osv. Med under 100.000 kroner er den der i stedet for 4 lægeklinikker. Hvis man ser på, hvor mange penge, altså value for money, så er det her i hvert fald god value for money. Ole vil prøve at kopiere konceptet med nomadeklinikken til andre egnede områder i Kenya. Efter besøget går turen mod Nairobi, men vi er lige stoppet her, fordi at der er en lastbil, der er gået i stykker, og den holder desværre op på en bro med vand på begge sider. If we have to go back, we will not be in Garissa before tonight, they say. And from Garissa to Nairobi, it's 350 kilometers. Og det er min fødselsdag i morgen, og jeg vil rigtig gerne hjem og se min kone og mine børn. De mener, vi kan prøve at køre ind i bushen, og så komme ud på den anden side af lastbilen. Sådan. Så okay, ja? Kunne du godt se, der var rimelig respekt der. Street credit for at kunne køre bil. Thank you. Asante sana for everything. See you in Nairobi very soon, no? See you next time, huh? Hej, det er mig. Vi er først lige kommet til Garissa. Ja, ellers er det gået rigtig, rigtig godt. Ude i ingenting, så har vi lavet den der nomadeklinik, og jeg så sådan en mor, der havde født for en uge siden, hvis barn var kommet ind og blevet vaccineret, og sygeplejersken havde været der og tjekket, at alt gik godt til, da hun fødte og alle de her ting. Og det var bare slet ikke sket, hvis den ikke havde været der. Det var virkelig, virkelig positivt.